Hej. Hvad hedder I, og hvad er jeres opgave? Jeg hedder Louise, og jeg er instruktør på Moses, og så er jeg skrevet Moses. Jeg hedder Anna, og jeg er også instruktør på Moses. Jeg har dog ikke skrevet det. Hvad har I det med at udvikle en musical på så kort tid? Altså, jeg synes, det er vildt fedt. Også en lille smule intimiderende, fordi vi har utrolig kort tid til at lære scenegang, men også ligesom få en fornemmelse af den rolle og sådan noget. Så der er meget arbejde i de to første dage. Men det er vildt sjovt, og især når man har et hold som dem der på Moses, som bare giver sig og er sindssygt seje. Så jeg synes faktisk, det er sådan mega fedt. Enig. Vild uge. Ja. Men sindssygt fed uge. Ja. Hvordan er det at arbejde med så mange gode? Det er det fedeste. Det er dejligt. Ja. Det er dejligt. Det er hårdt, og det er skønt. Ja. Det er i virkeligheden det, der er det allerfedeste, synes jeg, ved at lave musical i den her uge. Ja. Det er det samme med unge mennesker. Det er sådan, der er lidt mere leg i det, og umiddelbarhed, og jeg synes, det er smadret sjovt. Ja. Hvad er jeres forventninger til stykket? At det bliver mega fedt. Ja. Nogle store følelser. Ja. At publikum måske også bliver lidt rørt. Ja. Og hvad glæder jeg allermest til? Jeg glæder mig til at se alle skuespillerne i kostymer. Ja. Det har jeg nemlig ikke set endnu. Jeg glæder mig også til, at vi nu her de næste par dage skal sætte alt sammen. Og rekvisitter har arbejdet på noget, scenografi har arbejdet på noget, og musik og sang. Og at nu skal alle elementerne ligesom stykke sammen og blive til en forestilling. Og det glæder jeg mig til, fordi nu er det ikke bare vores 45 unges arbejde, vi skal kigge på. Vi skal kigge på alles arbejde på den her skole. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Ja. Hvad betyder stykket for jer? Jamen, som jeg lige sagde til Louise, inden vi gik i gang, så kender jeg mest Moses, fordi jeg har set filmen Prinsen fra Egypten. Så det har været sådan en rejse for mig, i lige at lære Moses rejse at kende her de sidste par måneder. Ja, så synes jeg jo, at det jo sådan lidt handler om, er jo det der med, at vi skal ture og tro på de gaver, som Gud har givet os, og stå ved dem og følge dem og stole på, at Gud skal nok være med os, hvis vi går den vej, som han har planlagt for os. Så det er det, sådan stykket betyder. Ja. Tak. Så var det. Godt. Du har en god dag. Hej.